Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Minecraft. I dag skal vi spille på Hive-serveren sammen med Daniel. Sig hej. Okay, Daniel han gider ikke sige hej. Men vi skal i hvert fald spille på Hive. Og Daniel han har fundet et nyt spil i dag. Jeg ved ikke hvad det er. Men det bliver spændende at finde ud af. Du siger det som om de allerede ved, hvem vi er, eller der. Ja, jamen det... Nej, jeg går ud i byen og vækker til grøn i Madrid. Ej, alle kender mig. Nej. No offense. Okay, Daniel, hvor er du henne? Hvor er du hen? Okay, hvilken en tager du? Er du inde på Redstone? Ja. Så skal du derop. Brand new eller classic? Brand new, det er den med Redstone. Okay. Okay, der er en, hvor der er 0 i. Lad os gå ind på den. Ja. Jeg er inde. Jeg fangede den. Hey Daniel! Så. Ja, Nej, der. nej, der er damer. Wow. Det er kun skins. Hvad går det egentlig ud på det her, Daniel? Du ved, der er en morder, der er Innocence, altså... Er det ligesom det der spil der, hvor man skal finde morvåben og sådan noget? Nej, du skal finde morderen, og så dræbe morderen. Morderen gælder det for at dræbe alle, så er der en sheriff. Okay, så jeg skal egentlig bare overleve. Ja. Hvad blev du? Citizen. Okay. Okay. Okay, gå efter kisterne, der er penge i nogle af dem. Ja, fint. Dem skal du bruge til at købe våben i shoppen. Jeg kan se nogen kister, og der er der mange kister her. Okay, coin. Okay. Spindelvæv. Kan ikke bruge spindelvæv til noget, tror jeg. Nej. Så ved jeg ikke, har du prøvet sådan noget? Ah, fuck! Morderen har sådan noget rødt tøj på. Okay. Blev du dræbt? Ja. Okay. Jeg er bare normal citizen, så det er ikke mig. Så har jeg i hvert fald misforstået mit job. Nej, han har rødt tøj på. Rødt tøj, okay. Det var i hvert fald en god ting, man lige kunne holde udkig efter. Ja. Wow! Jeg fik et chok. Der kom løbende en efter mig. Okay. Hvor er det, man kan købe noget henne? Okay, jeg skal nok sige, hvis der han kommer til. Du har vist, der er den hedder shop. Han er tæt på dig, han kommer. Rødt tøj, kan du se ham? Bagved dig. Jeg løber! Jeg tør ikke kigge bagud! For den efter mig. Nej, ikke mere. Wow, jeg gad godt lige at se, hvordan han ser ud. Er det ham derovre? Ja. Han kommer nu. Nej. Der er kister ham, vi lønner bare. Bank! Okay, så det er nok ikke derinde, vi skal ind og købe noget. I banken. Han kommer! Har han noget våben? Ja, han kan kaste sin kniv. Fuck den, jeg bliver spadet inde nu. Han one-shotter, han gør det. Jeg bliver spadet inde nu, Dan. Daniel? Ja. Hvor er det, jeg køber noget henne? I din hopper. Nå! Okay, så har jeg haft den på mig hele tiden, hva'? Smart er jeg lige, hva'? Okay, så 10 for et... Eller 25 for et stensvær. Jeg tror, jeg går for de 25, så. Nej, ind på dødsstationen. Han kommer. Ikke så stærk, ikke? Løb. Nej. Han kaster kniven efter dig. Okay. Jeg synes, det var fint nok. Altså, det var første runde. Aldrig prøvet det før. Så... Det er vel okay, er det ikke det? Jo, jeg sidder og spiser kiks. Nu vil de også have kiks. Okay, Daniel. Det var en fint nok. Det var bare en startrunde, ikke? Altså, jeg har ikke prøvet det før. Der er en med 4 i. Kan du se den 5 i? Ja, vi tager den bare. Okay, så skal vi ind og tage på kurbanen, Daniel. Det gælder om at komme først, fordi... Du snyd. Vi er lidt konkurrencemæssige. Hvad snakker du om?
Jamen, så falder jeg nok ned først. Vi kan også starte på samme tid, så venter jeg her på dig. Jeg spiser kiks. Hvordan har du så tænkt dig at overleve ind i spillet? Nå. Hvorfor tror jeg døde først? Jeg tror ikke, det er fordi, du spiser kiks. Nej, fordi kiks der bringer held. Nej. Okay, jeg starter på togstationen. Jeg blev citizen. Jeg blev citizen igen. Lige læse den her. Fint. Der er en kiste der og derovre. Hey, hvis vi sådan rejser sådan lidt et sted, hvor der ikke er så mange mennesker. I princippet så ved jeg ikke engang, om det er hende der løber der, som der er morderen, så man skal lige passe lidt på. Okay. Okay, hvid kvinde. Ja, hende som jeg lige startede ved siden af, eller hvad? Tror jeg. Har hun slået dig ihjel, eller hvad? Det var i hvert fald en hvid kvinde, jeg så før jeg døde. Lige før jeg døde. Men Daniel, prøv lige at høre her. Hun spawnede lige over ved siden af mig, så det kan ikke helt passe. Hvorfor tog hun mig så ikke? Hvad? Ja, det var hende. Okay, hun tog mig. Vandt vi? Citizen. Ja. Vi vandt. Vi skal lige også se, om der var noget i den her kiste, for det bliver nødt til at finde ud af. Nej, det var der ikke. Det var godt. Okay. Der er med 7. Hvor mange 10. tokens? Ja. Nåede du at tage den? Ja. Den er lukket nu, Daniel. Eller er det nummer 3? Ja, ved du Er du derinde? Nej. Bare skynd at gå ud igen. Nummer 2. Nummer 2. Ja. Jeg nåede det. Tog vi ikke den samme? Jo, det er godt. Hvad for skin har I? Nå, det er skin. Det er mit eget skin alle sammen. Jeg har selv lavet det. Ja, det er jeg ikke. Jeg fandt et skin, og så lavede de lidt om på det. Ændrede jagtfarven og gav ham hovedtelefoner på. Nej, hovedtelefonen de er ydt. Fuck. Det var sådan nogle, jeg havde på det tidspunkt. Og orange. Orange, det er min farve. Hvad er det blå egentlig for noget? Det er Detective. Han starter med en bue, tror jeg nok, der. Okay, fordi rød, det er jo morder. Grøn, det er citizen, og så må blå så være. Okay, der er masser af kister over på togstationen. Det er det sted, du skal hen, hvis du skal blive, hvis det er, du har tænkt dig at få et ordentligt våben. Fordi der er coins, eller hvad? Der er masser af coins. Jeg har allerede 12 coins. Okay, jeg har 15. Har du 15? Ja, jeg har 15. Jeg har Kan du ikke følge med, eller hvad? 27. Kan du følge med? Nej! Hvad skete der? Der er jo noget, der dræbte morderen. Det var godt nok hurtigt. Det var faktisk mega hurtigt. Det er jo bare nogen, der er gode. Det er lidt træt. Okay, der er en med 2 i. Skal vi ikke tage den? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg er derinde. Men det er der også. Nå, jeg troede, du blev med til, fordi det er, at du stod bare der og kiggede. Jamen, jeg stod også og kiggede, men så fortsatte jeg bare med til. Dengang, at jeg kom ind på den. Kæft, man, han har noget af en head. Nå, det var ikke øjnene. Det var hovedet. Nå, men han havde ansigtet på begge sider, alle sider af hovedet, jo. Ved du hvad, jeg så, der var nogen, der havde? Hvad? De havde lavet, du ved godt, man kan få det der, en dragt, ligesom sidder uden på skin, ikke? Ja. Den kan man så gå ind og slå fra. Så det vil så sige, at du kan have udklædning, ikke? Så du for eksempel være på dit inderskin, der kan du være forklædt som sten, og på yderskin som camouflagefarve, ikke? Ja. Så kan du bare gå ind og slå dem fra, når det er, du spiller Minecraft. Så det vil faktisk sige, at du kan gemme dig, altså falde i med omgivelserne. Jeg ved ikke hvorfor jeg troede, men jeg troede det der græskar der, jeg troede det var en kiste. Kæft, du.
Tak, ikke? Altså. Nej, det var sjovt, Jonas. Du er ikke dum. Du er faktisk ret klog. Ja, tak. Men ikke klog. Tak. Okay, jeg har 24. Nej, jeg skulle ikke bruge 25 for sådan svær. Tror jeg, du var. Kigger lige. Shop. Bare sig 25. 25. Lol, jeg sætter kisten nu der. Nu har jeg masser. Har du ekstra eller andet? Der kommer en løbende hen mod mig. Jeg er bange nu. Ah! Jeg ved ikke om jeg burde være bange, men jeg er bange. Du burde også. Du skal altid være bange, Jeg Jonas. er mega bange. Jeg har faktisk råd til et sværd, men... Nej! Fik han dig? Jeg vidste det, ja. Nu kan jeg slet ikke huske, hvordan han så ud. Forsvandt han egentlig? Kan jeg ikke stadig se ham? Nej, vi vandt. Gjorde vi ikke? Det var det, der skete. Vandt vi? Ej, det er så dejligt, når man ikke kan se forskel. Okay, der er en med 7 i. Ja, lad os tage den. Hey Jonas, du skal ikke have headset, det er nederen. Alle ved, at headset de er dårlige. Er vi inde på den samme del? Ja. Jeg så kun din mand igennem hele den Ja. flok, hvor jeg så dit headset. Jamen, så er det også smart. Er vi sikre på, at vi er inde på sammen? Ja, jeg så dig. Er det ikke fedt, hver eneste gang jeg kommer herind, så begynder jeg at gå, men det kan jeg bare ikke. Hvad er du? Jeg er citizen. Jeg kommer efter dig. Er du morder? Ej da. Det var meget fedt, hvis du var. Så vidste du, hvad jeg skulle frygte. Jeg skal lige tjekke, om man kan købe. Nej, man kan ikke få højere. Wow, der er mange penge i den her. Ja, der er nogen, det er en lucky kist. Jeg har 21. Er det random, hvad der kommer i dem? Hvis jeg nu går herop. Shit, der er mange. Kan jeg ikke lide. Hvis jeg nu går herop, så er det svært. Okay, morder, der er, fuck, blå kvinde. Med brun hår, brunet. Okay, der sidder lige en eller anden blå mand med dør. Han havde en bue, så det var ikke ham. Nu, jeg ser, hvor du er. Og du er på slottet. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Jeg er bare over et hus. Okay, lige så godt kalde det. Eller... Hey, Jonas, okay? Okay. Jeg skal lige have et sværd først. Hvor er det okay? Okay. Ja. Det er ikke hende. Er det ikke? Nej, det er ikke hende der. Godt. Så er jeg lidt mere tryg. Heller ikke hende deroppe. Nej. Du gik igennem muren. Har ikke gjort det. Der var lidt hul. Hende der. Hvor? Over mod togstationen. Jonas. Er det hende? Ja. Jeg gemmer bare lige her så. Jeg er ikke en tøsdreng. Jeg er bare... Du kan sagtens tage hende. Jeg spiller den bare klogt. Får man ikke også ekstra point for det? Det ved jeg ikke. Altså, ja, det er der, som der dræber morderen, der får de der... Du kan altså komme op, hun kigger den anden vej. Hvor er hun henne? Hun gik helt op, men hun hopper lige ned. Hun er nede ved enden af huset. Wow. Ligger man som død mand? Ja. Jeg kan ikke se hende. No, okay, der. Hun er ved hjørnet ved toget. Jamen, jeg kan se hende. Hun er på vej op, jo. Nej, hop ned i hende. Hop ned i hende. Ej. Nej! Ej. Ej, jeg troede jeg ramte hende. Det kunne altså OP. Ej, der ligger jeg. Ej. Hvor ligger du hen, Daniel? Ja, jeg tror, jeg er despawner eller hvad fuck. Nej, man ligger på jorden. Sheriffen har rustning på. Hvor er du henne, Dan? Hvor døde du hen? Jeg fandt dig.
Park Yes. eller op. Jeg står teabagger dig. Ej, du gør ej. Jo, jeg gør. Så slår vi ham ned nu. Nej, du gør jo ej. Du kan ikke se mig. Jo, jeg kan godt se det. Jeg kan se alle de andre, der flyver rundt. Kan du? Men det kan jeg da ikke. Var det ikke dem, jeg så lige før? Aner det ikke. 21 Nutella. Det vil jeg også have en vej, der skal hedde engang. Hvad er de der bier egentlig for nogen? Bi? Ja, de der små bier, der flyver rundt. Hvad mener du? Sådan nogle bier, der flyver rundt. Hey! Hvor ser Nej! du? Wow. Wow, Daniel. Wow. Hvad? Så kigger jeg i kister, ikke? Ja. Så kommer jeg til at... ja, så kommer jeg til at gå ud, fordi jeg kommer til at trykke på den lille grønne slimklat, jeg har. Okay, det gør jeg også. Men du kan ikke kigge i kister. Jo, Nej. de er tomme, men jeg... Der er en med 9, der er en med 9. Tag den. Nu er der 10 og 11. Prøv at se der. Det er sådan noget, der jeg mener camouflage. Det kunne være meget fedt. Murder in Mineville. Er det egentlig kun det her? Kun det her map? Det ved jeg ikke. Jeg tror, de får flere maps eller eller andet. Og jeg spawner lige ved siden af en kiste. Det er måske noget nyt noget. Hvad? Det er måske noget nyt noget. Mineville. Ja, det er det også. Jeg fik en mønt. Nej, Jo. det gjorde jeg ikke. Jo, jeg fik 4. Jeg fik ikke en mønt, jeg fik 4. Nu har jeg 9. Der er jeg også. Hvad følger du efter mig eller noget? Nej, for jeg kan nok ikke tage de samme, som du kan, vel? Er du sikker? Nej. Skal vi prøve? Ja, kom du herover. Jeg kan se en kiste, hvor der ligger nogen i lige om lidt. Nej, gå væk, det er min, det er min, det er min, det er min, min. Nej, jeg nåede den næsten. Nå, de bier. Er du død? Nej. Jeg så bare nogen. Nå, okay. Okay. Der er ikke nogen, der er blevet dræbt endnu. Så kan jeg købe et svær. Så har jeg ikke brug for mere, når man kan købe et svær, fordi så kan det ikke blive bedre, vel? Jeg løber hen til en eller anden tilfælde, jeg giver dem i mønter, fordi jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal bruge dem til. Hey du der, kom herned, kom herned, kom herned. Det var træmanden, der er morderen. Træmand. Det er træmanden, der er morderen. Jeg kan tage en stenmand lige om lidt. Nej, han er en træmand, jeg kan se ham her, han er træmand. Fuck, jeg må søge de der flammer der. Træmand. Det er faktisk første gang, jeg overlever lang tid på den der bane her. Nå. Altså, jeg overlevede ikke lige de 2 sidste, men ellers har jeg faktisk overlevet. Okay, der er en helt ny en. Ja. Den øverste, ikke om. Eller den midterste. Okay. Jeg skal lige til at klare den her på kurbanen. Og jeg kommer helt til at gennemføre den helt 100%. Nej! Nej! Nå, ved du hvad, så prøver jeg bare noget andet. Det var så tæt på. Jeg kan ikke finde noget på kur mere. Der er en, der nailer den. Jeg synes det blev meget nemmere, efter jeg fandt ud af, at man bare kan holde kontrol ned. Det var der engang, man ikke kunne. Hey, nyt map. Så kan de ikke stadig kalde det for Murder in Mineville, fordi det er mere. Er det ikke rigtigt? Er du? Jeg blev citizen. Siger det så dramatisk, vi overhovedet kan. Citizen. Det skal være meget mere dramatisk. Det tror jeg slet ikke, jeg kan. Ja.
Jo, det skal være Citizens. Ja. Det var meget dramatisk. Okay, der er en mand, der løber rundt med, jeg tror han havde solbriller på, og så sådan en bjørnemask på. Han var i hvert fald ikke morder, fordi jeg løb lige ved siden af ham. Nej, nu løber han også den vej. Du skal ikke løbe den vej, det er mig, der løber den vej. Ja, tager du den vej. Jonas, du ved det jo ikke, før det er, at de trækker et svær frem. Du ved ikke, om de vil have sådan, at I alle sammen samler sig i en flok, før de går på rampage, jo. Wow, Daniel. De har brugt barriereblocks. Hey, Jonas! Hey, Daniel! Så stille. Nej, det tør jeg ikke. Wow. Kan vi ikke komme ud på skibet? Man kan ikke komme ud på skibet, Daniel. Jeg kan ikke engang slå dig. Det er fordi, jeg er over sig. Nej, okay, det er en lov. Nå, det troede du ikke på. Hvor mange coins har du? Jeg har 5. Jeg har 12. Det er sjovt, jeg har haft det svært flere gange, men jeg har aldrig haft brug for det. Eller, jo, det har jeg, men jeg har ikke nået at bruge det. Forlod du mig, Daniel? Ja. Jeg vil ikke gå sammen med en morder. Jeg er ikke en morder. Du kan lige se, hvis jeg har et stensværd, så kan du være rimelig sikker på, at det ikke er... Nej, fordi vi ved jo ikke endnu, om de også kan tage sværene sådan. Nej, fordi vi ikke selv har været dem, eller hvad? Ja. God pointe. Det må vi lige tage at prøve på et tidspunkt, så. Jeg tror, der har været nogen her. Et halvt år senere. Vi er simpelthen for gode mønsterborgere til, at vi overhovedet kan blive det. Det sagde du bare ikke, det der. Jeg kom til sådan en by, den kommer du ikke over? Vi er Hvad i... er det for noget? Prøv at se her. Så er der sådan et rigtig fint hus, ikke? Nå, okay. Der er en blæksprut med et flag med. Daniel, de har taget rummet, de har taget huset, så de bare lukket det af. Med jerndøre. Er det for, at du ikke kan gemme sig, eller hvad? Nej, for man. Der er en, og så kan du ikke blive drejet af morderen. Og... Ikke kun os, der bor her i byen. Jamen, jeg vil gerne derind. Nå. Jeg løber over til slottet og gemmer mig derovre. Løber ud i skoven, fordi det er mere sikkert. Jeg har lige været inde i bageriet. Okay, sort ninja. Okay, der ligger 2 mænd lige ved siden af hinanden herovre. Steve og en mand i jakkesæt. Jakkesæt. Og der kommer en bær, en bjørn. Brun bjørn, løb. Skyd du lige. Han skyder efter mig. Daniel, han skyder efter mig. Nej! Livet. Nå, Jamen, nej. Jamen, sheriffen er nemlig herovre. Du kan tage buen derfra. Nej. Nå, så kan vi lige få set mappet. The Murder One's Game. Jeg kan godt lide morderen, ikke også? Han kan flyve. Wow, det er en meget mindre map, end jeg troede. Det føles meget større, når man løber rundt dernede. Ja. Det er frygteligt. Okay, skal vi spille andet? Det kan vi godt. Lad os lige se. Jeg har valgt noget nu her, så er det din tur nu. Okay. Hvad siger du til... hvad er det nu, den hedder, den der... Den der run... Den der death run. Lave spanden. Ja, death run. Vil du med til den? Ja, jeg er der derinde. Nå. Nå, Er du det? jeg er bare ikke særlig god til den. Nej, altså, jeg har prøvet den før. Jeg er ikke super god til den. Okay, der er en hernede i midten med 16 på. Skal vi tage den? Jeg er derinde. Det er også. Det er jo sådan midten ned, sådan. Jamen, jeg følger efter det, jeg er lige bagved dig. Vil du være opdaget? Prøv at se, du kan godt se, der er vand her, ikke? Ja, du kan komme op. Du kan svømme op igennem. Det vidste jeg godt. Nej. Så står ham der bare helt lonely heroppe. Det kommer vi da også til.
Det kan vi jo ikke, når der vi er vi, vel? Vi kan ikke stå alene heroppe, når vi er 2, vel? Se mig, jeg stod også lonely. Nej, fordi I står sammen. Bare ryk lidt tættere på hinanden. Nå, okay, så skrev han. Det blev for weird. Nu kan du få lov til at stå der alene. Ellers så kan jeg komme hen. Nå. Wow! Vi fik lige så meget mega fed boost på. Hastighed. Hvad? Hey, hvad? Det er en ny Death Run. Nej, Daniel, jeg er udenfor. Det har jeg ikke prøvet før. Nå, nej, den viser dig lige, hvad det er. Nej, Vi starter Daniel. ind, hvor der står suge, ikke også? Nej, Daniel. Jeg er udenfor. Kig ud af vinduet, mand. Vinduet. Ja. Jamen, jeg er i gang med at få en rundvisning. Sig lige til, når du er færdig. Så? Okay, nu kommer min rundvisning. What the fuck? Nå, nej, du er den der, som er, så laver de der løjser noget der med os. Nå. Sammen med den eneste mand. Du kan se, der er sådan knapper på vejen, ikke også? Så kan du lave alt muligt. Ah, fuck. Hvad er det mig, der gør det? Nej, det var ham. Du kan gøre noget andet. Nå, det er måske på den anden side. Okay, nå. Nu løber du langt væk, synes jeg. Ah! Næh. Hvorfor tror du, det hedder Death Run? Det ved jeg ikke. Jeg troede bare ikke, det var ikke gået op for mig før. Nej, jeg gider ikke det der parkour der. Tag den forsigtig. Helt vildt forsigtig. Helt vildt forsigtig. Helt vildt Parkour, forsigtig. hvor langt er du? Sådan der. Men der er sådan en lille mini parkour der til os. Det er fordi, vi må ikke røre vand til dør. Hvad man skal løbe hurtigt. Hallo, du skal lige vente på mig, ikke? Mig? Nej, ikke dig. Nej, ikke parkour igen. Okay, den er bare ikke så slem. Drop Stay. glass. What the fuck? Hvad? Okay, det bliver sjovt det her. Nej, okay, de løb oven på glasset. Nå, men det var dejligt lige at vide herefter. Hvad er det der? Der er vand, hvordan? Haha, vi tog ham. Okay. Float the area. Fint nok. Ah. Wow, det var smart ting, det der. Jeg er den sidste. Jeg er den fucking sidste. Thank you for playing. Kan vi ikke stadig noget gøre noget? Bliv nu grøn. Det er ikke alt sammen, der er kommet igennem endnu. Ja, tak. Daniel, hvornår kommer du? Du gør det ikke. Jeg gør ingenting. Nej. Hvad står der egentlig? Ikke parkour, jeg havde parkour. Daniel, kom nu, jeg er oppe ved slut. Ah, fuck. Jeg er oppe ved slut, Daniel. Du bliver med at dø. Du har 26 sekunder. Kære Gud, jeg er væk på sidste pladsen. Det er jeg snart. Haha. Det var sjovt. Det var virkelig sjovt. Kom nu, bliv lidt grøn. Bare lige til ham der. Sådan der. Jeg kommer over det der sted der. Det var sjovt. Det var faktisk mega sjovt, Daniel. Jeg kunne se dine øjne. Kunne du se mine øjne? Der kom ikke nogen på anden pladsen. Okay, de livede måske. Nej, han hoppede bare ned. Skal vi prøve igen, Daniel? Nej, det er min tur. Jeg gider ikke den der. Okay, fint nok. Hvad tager du så? Selv det var meget ret morsom, du blev den der, du nu var. Det har jeg aldrig prøvet før.
Okay, hvad skal vi så tage? Splæk, det er også sjovt. Hvad kunne du godt tænke dig, Dan? Hvad tog du, Dan? Jeg skal lige læse mig til, hvad det er. Jamen, hvad tog du? Det er noget survival game. Diamantsværd oppe i toppen. Okay. Den der med zombiehoved på, den er ikke noget ved. Det tager en halv time. Nej, den der med diamantsværd oppe i toppen. Ja, det ved jeg godt, men jeg siger bare den anden. Prøv at komme og se herude. Wow. Der må godt nok være nogen, der har masser af tid, når de laver de her maps, hva'? De må godt nok kede os. Nej, kede sig. Hvad er det, vi gør, når vi laver maps? Vi keder os ihjel, men det er også fordi, vi sidder og programmerer command blocks i stedet for. Det har de da også gjort. Nej, de bruger... jo, det gør de nok også. Jo. Føj, det må være hårdt at lave minigames, så. Skal vi lave en? Minigames? Nej, her. Der er en med 6 i. 7. Derovre, Jonas. Nå, Ja. der, ja. 9. Er du klar? Ja, jeg har taget den. Og så kom der sådan en fed lydeffekt. Okay, vi er inde på den samme. Jeg kunne bare ikke lige se dig. Åh, det er der passport der. Ja. Så er vi igennem, Jonas. Vi skal skynde os nå toget. Nej, jeg stod bare stille. Ah! Jeg løber. Vi skynder os nå toget, Jonas. Jeg følger med. Toget, det kører. Daniel, Jonas! Daniel, jeg er lige bagved dig, okay? Det er first class, det her. Nej, kørte det ikke engang nogen steder? Jo, vi skulle lige herhen. Ja, og hvis man ikke var nede inde i toget, så var man nok ikke kommet herhen, vel? Skal vi ikke team? Jo. Let's do that. 11, 10. Her, Jonas, her. Ja, der. Supergirl. Er mellem os. Fight. Jeg tager hende. Ah, jeg er nede i kloakken, Daniel. Hvor er det hen? Nede under. Ah, Daniel, jeg kom i en voldsom fight. Og hun flygter. Wow, der er dybt her. Okay, Daniel, der hopper jeg ikke ned, for der kommer til at tage lang tid at komme op igen. Okay, jeg ved simpelthen ikke, hvor det var henne. Daniel, inde på midten. Kig inde på midten. Nej. Jeg er et andet sted nu. Ja, jeg skal finde ting. Daniel, jeg er på vej væk, Okay, hvor er du henne? Kan du se den der store gule kran? Kan vi mødes derovre? Gul kran. Inde ved midten. Ja. Jeg er på vej derhen. Fedt. Hey, der er en kiste her. Og ja, vi skal kigge efter kister. Der løber en guldmand rundt nede ved spawn. Okay. Jeg har fundet... hvad? Jeg fandt en kiste. Et stykke guld og læderrustning. Er du oppe ved kranen? Nej, jeg er oppe på lufthavnen. Jeg kunne ikke komme den direkte derhen, fordi der var en mand i vejen. Okay, fint nok. Jeg løb lidt rundt. Ved du hvad, jeg kan se lufthavnen. Jeg kan bare komme over til dig. Fedt. Daniel. Jeg Ja. tror, man kan høre din musik på optagelsen. Det giver lidt dramatiske. Nå, men det er ikke særlig god kvalitet. Nå. Fuck det. Daniel, jeg er inde ved flyene. Jeg er inde i flyet. Dum. Jeg har fundet noget mad. Nej, man skal også spise. Jamen, hvilket fly er du inde i? Det store hvide ude på landingsbanen, eller hvad? Det der crashede? Det er hvide i det. Det der crashede? Ja. Hvordan? Nå, okay.
Så kommer an piloten. Den, jeg har 2 træsvær. 3 træsvær. Hvad har du? Guldsvær. Hvad? Guldsvær. Ej. Jeg har sådan en her. Jeg er også sådan en her. Jeg har sådan en her. Hvad fuck er det? Stå stille. Tak. Ah! Hvad har du egentlig også gang i? Jeg tror, jeg er i gang med at dø. Det er du alligevel. Nå, der er en kiste derovre. Ja. Jeg smutter ind og kigger i den anden hangar. Hey Ja. Jonas, der er til dig her. Hvad er det? Jeg har en chestplate. Må jeg ikke få sådan en? Dem har jeg kigget i den her. Nå. They already has been taken. Jeg er inde i den anden halvdel ved siden af. Og der var en cookie. Der er jeg også. Her. Thank you. Jeg kan godt lide lyset op, så man bedre kan se. Hey, guldsvær her. Guldsvær. Fandt du guldsvær? I den her kiste her. Fedt. Jeg har slet ikke set, der var en kiste der. Jeg gider ikke have det ene træsvær med. Og jeg fandt... Okay, nu har jeg 2 stykker gulddale. Og du havde også et par stykker, ikke? Jeg har også 2 stykker guld. Så skal vi jo lave et eller andet næsten. Jeg er træt. Og jeg er sulten, den. Wow. Yes. Tog du bare lige den der cookie der lige for næsen af mig. Nå, ups. Det er okay. Jeg har fundet mit eget guldhjelm. Hvad? Jeg har fundet guldhjelm. Jeg har fundet guld skoene. Ja. Hvad er det for en stige? Dan, jeg har fundet en stige, og jeg finder det meget mistænkeligt. Så jeg vil op og undersøge den. Hvor er du hen? Jeg aner det ikke. Okay. Jamen, der har jeg også lige været. Jeg tror faktisk, jeg har fundet mega OP egentlig. Løb du bare op på bjerget, eller hvad? Ja, jeg løber sådan op på siden af bjerget. Jonas? Ja. Jeg er på vej op. Nej. Lufthavn. Ej, det er nu, jeg kravlet hele vejen op på bjerget. Nej, vi skal lige have et supply. Vent lidt, jeg har fundet en ko. Nej, jeg har fundet en andet. Jamen, jeg lakker lige koen. Jonas, jeg har fundet en. Okay, jeg kommer lige 2 sekunder. Jeg skal lige have nakket koen. Nu kommer jeg. Jeg løber. Jeg har også fundet en kiste, jeg har fundet 2. Jeg fandt en ko til, og jeg fandt en kiste til. Kan vi komme op på toppen af hangaren? Nej. Kom så, skynd dig. Jeg har supplies drop. Ja. Og jeg fandt en fisk. Jeg er nødt til lige at spise et eller andet. Skynd dig, Jonas. Jeg kommer nu, Daniel. Har vi nogen ovn? Jeg har aldrig prøvet det her før, Jonas. Der er gris. Der er gris. Ja, Jonas, er du klar? Kan du så være i hånden? Hvad er det? Raket? Nå. Hvad bruger man signaler til, når der er man er i krig? Ja, Sådan- prøv. Det har jeg aldrig prøvet før. Det er da altid, når den ikke sprang og vise, hvor vi var henne, var. Hvor er det hen, Jonas? 32, og så minus 149. 32 minus 149. Det her. Okay. Det er de her Daniel. Eller lige der. Hvad var der i den? Hvad var der i den? Hvad var der i den? Det. Var det bare en lighter? Ej, og så lidt mere guld, og så... Hey, hvad mangler du af rustning? Skal jeg se, jeg har noget bedre rustning til dig? Ja, det har jeg. Jeg har læder og sko. Læder på.
Ja, tak. Ja, tak, ja, tak, ja, tak. Ja, tak, ja, tak. Okay. Skal vi løbe ud og fight nogle player? Vi skal lige nakke korn først. Hey, kylling. Okay, så du tager kyllingen, så tager jeg de store køer. Jonas, der er deathmatch. Der er nogen, der droppede alle seng. Time left, der er kun... Daniel, der er kun en halv minut tilbage. Vi skal. Jonas, jeg har bukser til dig. Daniel, der er kun et halvt minut tilbage, det er ligegyldigt. Nej, der er deathmatch. Ja. Daniel, jeg bliver slået ihjel. Daniel, nej! Nej, Daniel. Pis. Nu er jeg jo bange. Jamen, det skal du ikke være. Nej, Jonas er deathmatch, ikke? Og så kommer du et andet sted hen. Det er det, jeg mente. Nå. Jeg har guldbukser til dig. Nå, jeg troede... Ah! De er jo rent guld. Løb, Daniel! Løb! Med en fiskestang, seriøst. Hvorfor blev du nakket først? Okay, Daniel, næste gang, når du siger deathmatch, så ved jeg, hvad du mener, okay? Det gør jeg ikke nu, okay? Prøv at kigge på dit kort. Teleportør. De har ikke tænkt sig at slå hinanden ihjel, har de? Lucky Crate. Du vandt en Lucky Crate. Mig? Ja. Seriøst? Ja, seriøst. Skal... Ja, lad os prøve igen. Nej, hvor finder jeg mine crates? Den... Jeg ved det ikke. Den... Create custom server. Nej. Skal vi prøve igen, eller skal vi bare lade være? Skal jeg ikke prøve igen? Jo, så kom. Den kom, Daniel. Så skal det. Hvor bist du? Okay, den her med 4, 5 i. 6 i. Toget kører, Jonas. For helvede, Daniel. Du skulle da godt sige, du tager den, mand. Daniel, jeg kan ikke se, om du er med. Ja, vi har 17-16 sekunder. Er du i samme vogn som før? Ja. Okay, jeg kan se dig. I can't see you. Kom, vi sætter os her ved bordet. Hej, Daniel. Oh. Skal vi tage det? Skal vi run for it, eller skal vi bare løbe væk? Run for it. Nej, løb væk. Okay. Det er piratmappet, det her. Løb væk. Wow, der er fede grotter her. Ja. Det er derfor, jeg siger, vi skal løbe væk. Hvor er du? Jeg er... Der. Jeg løber bare hen til dig. Ja, fint. Og så løber jeg løber over mod skibet derovre. Okay? Ja. Det går lidt. Fight! Fight! Jeg venter på dig, jeg venter og løber. Nej, lad os løbe herover. Jeg tænkte lige, vi kunne løbe ud på broen, men jeg skal til at tænke på, nej. Vi løber ud på den bro her. Lad os tage ham der. 2 hænder. Mod 1 mand. Okay. Ja, og han har en bue, Daniel. Daniel! Døde du? Ja. Okay, skal vi ikke starte forfra så? Bolden. Ja, 2 mand mod en bue! Okay, jeg er allerede gået ind. Ja, fedt. Toget kører ikke uden Så kører, Jonas. Toget kører ikke uden mig. Tog vi det samme? Ja, vi er inde på det samme. Ja, fint, du er der. Du kan bare holde den her knap inde, så kan du se alle dem derinde, jo. Ja, det ved jeg godt, men jeg gider ikke til at lede efter. Hey Dan, der er parkourbane herinde.
Toget kører, Jonas. Lol, Jonas, jeg kan godt lide lige bogstaveligt talt sig grus nede ved Daniel, hvorfor kommer du så ikke ind? Kom, samme plads som før. Samme plads som før. Daniel, du forlod mig. Hey, hej. Hej Daniel. Hey Daniel, der var en gang lige bagved os. Skal vi ikke tage den ud? Der var sådan en bygade. Lige bagved os. Lige bagved os. Ja, lige bagved os. Totalt lige bagved os. Prøv at kigge bagud. Nej, jeg synes, vi skal run for det her i den her. Okay, Gå bare efter run. dem. Vi run. Gå efter dem, der er grønne omkring midten. Ja. Okay. Okay. Løb, løb! Dan. Okay, nu løber jeg. Jeg spurgte. Hvor er du hen? Der. Fint. Kom. Okay. Okay, der er ikke nogen af de her forreste her. Bare løb for jer. Der er en kæmpe stor port derovre. Gå ind til den. Daniel, vi skiltes. Daniel! Gå væk! Ej, Daniel. Jamen, han er jo fucking OP, ham der. Ja, hvad skulle jeg gøre? Der er ikke... Jo, der er en, der følger efter dig. Han dræbte også mig. Løb! Okay, han tog de andre derovre. Du blev uinteressant. Bare skynd dig op. Daniel, op på broen, der er der en med noget i. Jeg ved ikke, hvad der er i. Jeg kan ikke se, hvad der er i. Nej, Daniel. Prøv at se lige ud, og så der er en masse over det hele. Eller 4 i hvert fald. Hvad så du på mig? Ja. Kan jeg se den der kran der er lige ovenover dig? Ja. Ja, der står jeg op. Hvad skal jeg bruge det til? så kan jeg se. Nu står jeg helt oppe i toppen. Hvordan kommer man derop? Ja, jeg kan flyve den. Nej. Der er ting deroppe, så der burde være en måde. Sådan der kommer du derop, Daniel. Hey Daniel, kan du ikke bare løbe? Nej, du kan ikke løbe op. Ej, hvor er det kedeligt, Daniel. De har taget den der af. Prøv at se, de har afskåret stigen her. Daniel, der er en længere op i tårnet også. Den burde du nok også gå op til. Den er 2 etager ovenover der, hvor du er nu. En længere op. Der. Jeg står oven på den. Daniel. To flasker af enchantment. Prøv at hoppe ud over. Oh my god. Døde du? Tæt på. Gjorde du det bare? Fuck! Jonas, gæt hvor mange liv jeg har tilbage. Et halvt. Hvordan vidste du det? Jeg er synsk. Wow, det der, den er plante der. Ja. What the fuck? Du kan lige præcis ikke. Jeg er den eneste noob, der er her. Jeg er den eneste, der kigger på. Jeg klarede aldrig at løbe. Wow, de er fuldstændig ligeglade med knockback. De slår. Kommer der nogen op til mig? Hvor er du henne? Hjælp mig. Fuck, Jeg man. finder dig lige hurtigt.
Nej, der kommer ikke nogen lige nu. Bare bliv ved med at sneak. Jeg har engang nogle pil som en burpil. Nej, jeg skal nok sige, hvis der kommer nogen. Lige nu er de på den modsatte side af mappet, og Er de? fighter. Ja, ham den ene, han er vist død. Yep. Han kommer over, han er inde på midten nu. Daniel! Du er færdig. Noget. Hvorfor løb du ikke væk? Jeg ved jeg ikke. Du skal bare blive derinde. Hvad fuck skete der der? Skal prøve igen. Eller skal vi finde noget andet? Nej, men jeg har så en case, jeg gerne vil åbne. Okay, men så lad os tage til sporen, eller hvad? Forkert knap. Forkert knap. Sådan. Wow, man kan ikke læse, hvad der står. Okay. Fint nok. Daniel, hvor har du Ja. hvor har du den der create derhen? Det ved jeg ikke, hvor... Hvad fuck var det? Hvad for noget? Jeg ved ikke, hvad fuck der lige skete. Nå, du skal bare trykke på den her. Den, ja. You don't have any lucky crates. Hvor er det? Nej, den gjorde et eller andet. Fik du tokens? Fik du tokens? Yeah. Nej, jeg fik... Jeg fik den der. Hvilken en? Det flyvende hoved der. Hvad kan du med den? Det ved jeg ikke. Jeg kendte jo. Okay. Den følger efter dig. Ja, det er min charmander. Au. Du er lige skudt op i... Okay, det gjorde jeg altså. Fucking robot hedder den. Den hedder Cyborg. Cyborg. Ikke nok med det. Jeg fik også noget andet. Ja. Den der. Jeg sprang lige over dig. Jo, jeg kommer lige tilbage i den. Ja, nu er det ikke en Cyborg, der er der længere. Nu er det noget andet. Så, Daniel, hvor bist du? bagved dig. Behind you. Fik du en bi? Ja. Okay. Skal vi prøve noget nyt så? Skal vi prøve splæk? Det er altid sjovt. Altså, du må godt sige ja, i stedet for bare at tage den. Hvad er krank? Krank. Hvor ser du det hen? Endnu en arcade. Rectic floor. Gravity. Daniel, hvor er du henne? Daniel, hvor er du henne? Jeg prøver at finde splæk. Ægget. Okay, så vi tager spræk regular. Okay.
Split duel. Nej, regular. Jeg ved ikke lige, hvad den er. Skal vi ikke bare tage regular? Allerede derinde. Okay, og så join etteren. Hej, Daniel. Oh hej. Hej. By Team Naktosh. Hutatet. Lemone. Det er et fantastisk navn. No. No. Hey, Daniel. Ja. Nej, har du væltet svampen? Yeah. Du er ikke særlig sød, du ved det godt, ikke også? Sig det til mor. Ved du hvad min mor? Nej. Helst ikke. Okay. Det Ah. er Pokéballs. Dan, prøv at gå hen og stille på den oven på TNT'en derhen. Nej, okay, jeg hoppede ud over ved et uheld. Nej, du er her, CV. Ja, men jeg faldt ind ned. Åh, jeg var lige ude på kanten. Daniel. Digger! Jeg synes ikke, det var særlig flinkt, det du gjorde. Hvorfor er du egentlig også nede på den nederste level? Hey Daniel, gå ind og stil dig om på TNT'en. Og se hvor lang tid du bliver her. Kom nu, Daniel. Jeg er død. Sjov. Hvad? Sjov. Skal vi gå ud og prøve igen? Jop. Nej. Ved du hvad, jeg har en idé. Prøv at jeg går lige ud af spillet. Ja. Jeg er sådan, min chat, den fucker lidt op lige nu. Okay. Nu gik det i orden igen. Nu er det blevet okay. Nu er det igen blevet tolerant. Hvad så? Hvad er det, du laver? Jeg bliver nysgerrig nu. Hvad er det, du laver? Jeg laver børn. Nej, det gør du da vel ikke. Jo. Nej, det gør du Ja. da ikke. Jo, jeg gør. Vil du slås? Dan, jeg har fundet direkte ind på sådan en parkourbane, ikke? Ja. Men, og jeg, altså, det er ikke fordi jeg er snydt vel, men jeg ved ikke hvilken vej jeg skal gå nu, fordi jeg kom sådan lidt ind midt i det hele. Wow. Okay, man kommer åbenbart hernede fra, heroppe fra, herhen fra. Og der. Hvordan kommer man så derop? Nå, man starter der. Jeg snød overhovedet ikke. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Nå, det er ikke den. Jeg skal lige så ind på noget YouTube for at finde det rigtige map. Okay. Der er noget jeg gerne vil spille sådan her. Og så giver den en gas. Det er helt fint. Nej, vi faldt ned. Altså, nu har vi været her en gang, ikke? Og når vi har været her en gang, så har vi bevist, at vi godt kan komme hertil. Og så er det ikke snyd at starte på midten. Okay. Men imens du roder med det map der, ikke? Så tænker jeg bare lige, at jeg owner den her van for vildt. Ja. Skal jeg også derover?
Okay, det er den anden vej. Nej, jeg tror ikke. Nej. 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 Nu er vi rent faktisk nået rimelig langt på den der parkourbane, vil jeg så godt lige lov at sige. Fordi det synes jeg faktisk var. Okay. Ved du hvad? Det der med at snyde, ikke? Jeg tror bare, at vi starter der, hvor man rent faktisk skal, fordi at det er nok det, der er bedst. Og mest fair over for de andre. Så, nu starter vi herovre. Og det ser jeg alle sammen, at vi starter fra starten af nu. Det er meget vigtigt, fordi at nu har vi tænkt os at gennemføre det hele. Og så er det meget vigtigt, at vi starter fra starten. Og det tæller ikke som snyd, når det er, at jeg ikke... Altså... Til gengæld det der, det går op de til som snyd. Det synes jeg ikke er okay. Skubber mig ned ad der. Så kan de få lov til at forsvinde, så kan vi ikke se dem. Kiks. Nu når vi har den. Ej, det er hvad man følger efter. Okay. Men det er bare, nu når vi har den, så kan vi lige så godt udnytte den. Den der, hvor der vi kan få alle player til at forsvinde. Jo, jeg fandt den. Nå, hvad så? Har du serveren, der hedder Hypixel? Jeg har haft, men jeg mistede den, dengang jeg genstillede Minecraft. Det er den, vi skal bruge nu. Okay. Hvad, kan du ikke give serveradresse? Jo, tror sgu da. Er det bare HYPIXEL? Svært spørgsmål. MC. MC først. Ja. .hypixel. Ja. Ved du, hvad man staver det? HYPIXEL. HYPIXEL. Det er også det. Ja, og I kan høre mig dobbelt på grund af, der er noget med internet. Ja, det forsvandt nu igen, så det er ret irrelevant nu. .net. Du var ligeglad, sådan jeg var videre. Det er fedt, Dan. Okay. Jeg kommer ind nu. I am on my way. Jeg er allerede inde. Og hvad? Der går en edderkoppemand rundt herinde. Wow. Herovre. Okay, hvad skal vi så lave? Hvor er du? I Spawndale. Jeg kan ikke se dig. Nej. Der hvor man spawner, kan du ikke lige prøve at komme derhen? Jeg er level 1 achievements 5. Det er ikke sikkert, vi kan se hinanden derinde. Kommer du ind? Eller? Hvad er det, vi skal spille? Kompasset. Ja. Bed Wars. Sing. Bed Wars. Okay. I am in Rigtende Nav. Wow, et fedt skilt, de har lavet her. Gå helt ned til skiltet der, ja. Ej, det er ikke dem, der man laver ved at sætte blocks, vel? Det må godt nok at tage lang tid. Det ved jeg ikke. Hvad så, Dan? Hvad så nu? Så skal jeg... Det er faktisk et rimelig fedt
hus, de har her. Det vil jeg godt lige sige. Der går en kat rundt. Kan vi slå katten ud over? Nej, hvorfor? Jo, jeg har det. Prøv Enderstjernen, ikke også? Hvad? Enderstjernen. Ja. Ja, prøv at gå derind. Ja. Okay, så prøv at vælge den, den 45. Ja. Okay. Nå, er det sådan, vi finder hinanden? Ja, jeg tror det er fordi Okay, det... det er du, Daniel. Det er du. Det er fordi, de har 45 forskellige. Hej. Hej. Okay, det var faktisk rimelig smart. Men så, hvordan bliver vi venner? Så skal du prøve at stå stille. Jeg vil være venner med dig. Hey, min profil. Hmm, hmm, hmm. Nej. Jeg ved ikke, kan vi godt blive venner? Hype Diamond. Hype. Deathmatch. Duels. Bed Wars. Det er måske alle mine achievements. Okay. Og så har en pets. Competition. Particle pack. Hats. Banners. Clocks. Ja, det ved jeg ikke. Mobs. Gadgets. Suits. Hvad er kisten? Jeg kan ikke se det på min skærm. Nej. Search. Enter your search. Okay, så. Friend. Okay, så jeg ser på... Hvad? Okay, jeg fandt ud af, hvad der stod på kisten. Fint. Det ved jeg ikke. Kan vi håbe blive venner? Det er ikke også lige meget, altså. Er det ikke nok, at vi kender hinanden? Det ved jeg ikke. Ja. Det er manden her. Vi skal click to play. Ja. Gjorde du det? Vi skal bare trykke play. Så er der forskellige senge, gørs. Ja. Fuck. Jeg trykker solo. Tryk solo. Hvad er det for en af dem? Det er den seng, der er helt længst ind. Til. Så skal jeg kan ikke komme ud. Jeg har fundet den. Jeg tog den. Jamen, du er ikke inde på min. Prøv at gå frem. Du er ikke inde på min. Return to lobby. Det kan man ikke, Daniel. Du er nødt til at dø. Okay. Afbryd. Og så gå ind igen. Ej, jeg dør bare. Defend your bed. Jeg fandt ud af verden. You died. Hvad? Nå, Du er lige nødt til at spille den her. nej, jeg fandt på en anden hurtig måde. Hvad? Hvordan? Gå ind til en hvide villager, og så køb en blok, så folk kan komme ind til dig. Are you sure? Du kan også bare skrive skråstreg spawn, og så bagefter skråstreg lobby, så kommer du ud af det.
kan. Gør nu bare som jeg siger til dig, mand. Nå, men jeg har den mest geniale idé. 4v, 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 3v, 3v, 3v. Bed Wars double. With a teammate. Ja, det er det, vi skal i gang med. Okay. Map selector. Random map. Men Daniel, hvordan kan vi sikre, at vi kommer sammen så? Man skulle vist godt kunne vælge hold. Det vi ikke kan finde ud af. Sådan der. Hype meter. Kommer der? Kommer du, Daniel? Ranks are 60% off. Off what? Offline? Off? Yeah, well, if it could be off everything. Daniel. Daniel, jeg er fanget. Hvad mener du? Er du inde på 45'eren? Det skal nok. Tror der 45. Okay. Så prøv lige at kigge over på spawnsted. Så prøv lige at kigge ud mod ingenting, ikke? Gør det det? Det kommer an på, hvor ud mod ingenting er. Når du står på spawn, så bare ud mod ingenting. Ja. Ja. Så prøv at kigge til højre og så ned. Der er et vandfald, kan du se det? Ja. Det kunne godt se, hvad jeg var. Nej! Jeg faldt ned. Jeg er meget hurtigt vej op. Ja. Det var det der med, at dengang du så mig, så begyndte du bare at grine. Sjov. Men til gengæld så er jeg et totalt sejt sted henne nu. Nu skal man hen til sengene. Ja. Ich bin running. Very, very fast. Okay, er du klar? Er det bare dobbelt? Nå, vent. 3 Nej. 2 Vel, jeg kan... Hvad? Sådan der. Dobbelt. Du har pilen over dobbeltseng også. Jo. 3 3, 2, 1 nu. Go! Jeg var hurtigere end dig, kunne man høre. Er vi inde på den samme? Det ved jeg ikke. Gå væk. Nu skal I se det. Daniel, vi er ikke inde på den samme, Daniel. Vi skal finde ud af, hvordan det fungerer, Jonas. Okay. Would you like to earn by answering a short? Yeah? Have you played Bed Wars or Egg Wars before? Alright. Did you understand how the game worked straight away? Yeah. Would you like Hypixel Bed Wars to become a full minigame? Ja. Det kunne være ret fedt. Altså, hvad jeg lige forstod af det, så tænker jeg. Do you think there should be more or less players per team? Er det ikke fint nok, som det er? Jeg tænker, det er helt fint, som det er. How much fun did you have playing Hypixel Bed Wars?
Jeg har faktisk ikke spillet det endnu. Skal vi give den 5 eller 1 eller 3? 5 det er godt. 1 Ja. det er ikke så godt. Hvad synes du, Daniel? Du har prøvet det før. Har du ikke det? Nej, det er første gang, jeg faktisk prøver det. Okay, du har set nogen, der har spillet det, går ud fra. Ja, Ja. Hvad synes du så om spillet? så det er faktisk fedt nok. Så vi giver den Hvis man bare 4. kunne komme til at, hvis man bare kunne komme til at spille sammen. Ja, 4 eller 5 så. Vi giver den 4, fordi det ikke er helt færdigt nu. Lad os give den 3. Den får 3. Do you see yourself playing a lot more games of Bed Wars? Ja, for jeg er lige begyndt. Thank you. We highly appreciate the feedback you were promoted. Ja, jeg er træt. Jeg kan ikke læse engelsk lige nu. You may now continue playing. Tak. Det kunne jeg godt læse. Når jeg er træt, Dan, så kan jeg ikke læse. Det er frygteligt. Hype meet her. Nej! Hvorfor fungerer det her ikke ligesom det andet? Okay, den. Daniel? Hvor er du henne? Er du inde i 45'eren? Nej, jeg er i gang med at spille. Hvad? Hvorfor er du det? Hvorfor er du det? Kan du ikke lige spørge rundt, hvordan man bliver how to be friends in Jo, jeg skal bare lige klare den her parkour. Nej. Jeg prøver lige parkourbanen en gang til. Okay, jeg prøver den en gang til. Hey, der er checkpoint. Der er en mega fed parkourbane her. Jamen, de har nogle mega fede parkour baner. Oh, fuck. Wow, jeg er verdensmester der. Wow. Nej. Nej, nej. Nej, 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 nej. Skal jeg til at starte helt forfra? Okay. Jeg prøver lige en gang mere. Okay, bare lige. Skal jeg starte helt herovre fra? Ej, okay. Ved du hvad, jeg kan mærke det nu? Jeg kan mærke, at den fejler ikke igen nu. Okay. Nu fejler jeg ikke mere. Okay, jeg tror måske det er fordi jeg ikke skal hoppe direkte over på den der, så i stedet for over på nogle andre. Okay. Jeg er kun ved toren, det kan ikke passe. Eller jeg er faktisk i træen, fordi det er den du er toren.
Okay, ved I hvad? Alle mine ja, venner. Fint. Hvad for nogen? Hvad er ikke bare led? Okay, jeg går ind på 44 dagen. 45 fyld. Jeg vil lige stoppe videoen her, så kan vi starte den igen senere. Bare lige mens det er mig og Daniel, vi fortsat finder ud af, hvordan vi kan blive venner og spille sammen inde Ja, fordi vi er uvenner lige nu. i Bedwars. Jeg håber, I alle sammen forstod, hvad jeg mente, og ikke modsat dagen. Modsat dagen. Den har forstået ikke. Jeg forstår din mor. Det var alt herfra. Vi ses senere.